Jeg har 164 malkende køer på ejendommen, og har brugt Bovaer i godt en måneds tid nu. Og ud fra den måned, der kan jeg konkludere, at vi her på gården har voldsomt dyrplageri. Vi skal fodre med Bovaeren i 80 dage, det er lovpligtigt, og det er det, vi har valgt at gøre i år. Man kunne også have søgt en 365 dage periode, men vi valgte at tage live-modellen for at prøve det af. Og Bovaer, det har skuffet os gevaldigt. Jeg var meget positivt opstemt for det her, inden vi gik i gang, fordi det var virkelig et mirakelmiddel. I kan selv se her. Det er i poser som det her. Og det skulle så efter sigende kunne sænke vores udledning af metan med en betydelig del. På ejendommen her har det ikke været tilfældet. Vi har haft nok 40 køer, der har lignet stiknarkomaner. Og det er 40 køer, vi skal skynde os at få ned i noget dybstrøelse, fordi ellers har vi givetvis mistet dem. Det er hårdt hver dag at skal stå op og se, hvad er nu for en ko, der slinger, hvad er nu for en ko, der smitter al mælken, hvad er nu for en ko, der ikke gider spise. Og det er ikke holdbart i længden. Og en anden bivirkning er også, at vores kimetal, det er sten gevaldigt. I går snakkede jeg med 4 andre landmænd, som havde samme problem. Der er en grænse, der hedder, at kimetal, det må være 60.000, og det fortæller ligesom, hvor beskidt mælken er. Og vores kimetal, det er helt op på 425.000 nu. Så der er også noget i mælken, der ikke er i orden. Og det er ikke til at være tjenlig med, og jeg kan ikke se mig ud af. Vi må ikke stoppe med at bruge det. Vi må stoppe med at tage enkelte dyr ud, hvis der er enkelte dyr, der reagerer. Men problemet er bare, at det er så massivt mange køer. Og vi har simpelthen ikke hold nok i stallen til at kan etablere så mange sygehold. Så der skal findes en løsning. Hvad jeg ved, mange af de kollegaer, jeg snakker med, der er kollegaer, hvor det går rigtig fint, og de mærker ikke nogen bivirkninger. Super dejligt for jer. Men jeg snakker med gevaldigt mange kollegaer, som har massive problemer med ydelse, massive problemer med køer, der dør, massive problemer med bare at håndtere de her sygedyr og bruge rigtig meget tid på hver dag. Det skal stoppe nu. Og så ved jeg også, at der er rigtig mange af mine kollegaer, der ikke bruger den fulde lovpligtige dosis. Vi gør heller ikke. Vi går ned på 75%, for det andet, det kunne jeg ikke holde ud til at se. Det er dyrplageri, og det er det stadigvæk. Og så er der også rigtig mange af mine kollegaer, der begynder at hælde det i gyldetanken. Det er vi ikke endnu. Vi holder det tilbage, når det vi ikke bruger, så vi kan bruge det senere. Men jeg synes, det er vigtigt, at vi som branche begynder at bakke op og snakke om, at der bliver ikke brugt den mængde, der skal, fordi vores dyr kan ikke holde til. Så en opfordring herfra, det er, at jer kollegaer i mælkeproduktionen, I bakker op, I får delt det her, så det når ud, så at de embedsmænd og minister, som har noget med det at gøre, de ser det. Det er en hvid løgn, hvis I tror, at alle mælkeproducenter, de bruger det Bovaer, de skal. Det sker ikke, og det sker ikke, fordi vi som danske mælkeproducenter ikke vil lade vores faglighed og vores stolthed over vores egen dyr smuldre mellem fingrene, fordi at I har bestemt, at vi skal bruge et vidt mirakelmiddel, der er værre end narkotika. Opfordring herfra, for det